Syriens præsident, Bashar al-Assad, er villig til at give en politisk løsning i de oprørskontrollerede områder i det sydvestlige Syrien et forsøg. Men fejler det, vil han ikke tøve med at bruge militære midler. Det siger han onsdag i et interview med den iranske tv-station Al-Alam News, som det syriske statsmedie Sana'a har oversat til engelsk. Det skriver nyhedsbyrået Reuters. Assad, politisk proces skal have en chance. Vi giver den politiske proces en chance. Hvis det ikke lykkes, har vi ingen anden mulighed end at befri området med magt, siger Bashar al-Assad. Assads styrker har genvundet kontrollen over mange af de områder, som oprørerne hidtil har kontrolleret. Det er sket med støtte fra russiske luftstyrker og militser støttet af Iran. Men i det sydvestlige Syrien er der områder, som den syriske stat fortsat ikke har kontrol over, 7 år efter at krigen begyndte at hærge i Syrien. Assad har gentagne gange understreget, at han har sat sig for at genvinde hver en tomme af landet. / Ritzau /